Hej, jeg vil guide dig igennem dit valg af racercykler. Racercyklen er den ultimative cykel, når vi snakker fart, og den giver dig en masse af rigtig fede oplevelser på landevejen. Og cykling er en sund træningsform. Den unikke racersædestilling på denne type cykel gør, at du får minimeret vindmodstanden, og du får max speed ned i pedalerne. Styret giver dig mulighed for at have mange positioner, som er godt både når du cykler langt og hurtigt. Her på siden finder du et stort udvalg af racercykler fra Scott og Trek. Vi har gjort det let for dig, så du kan finde lige netop den model, som passer dig bedst. Du kan bruge filer til at tilpasse udvalget. Racercykler er ikke kun for mænd. Der findes specielt designede cykler kun til kvinder, og vi har faktisk et helt kvindeunivers, som du kan besøge. Racercykler med høj komfort har lidt højere kronrør, der sammen med de affjedrede punkter giver en mere komfortabel cykeloplevelse. Race har lavere kronrør, hvilket giver en mere aggressiv sidestilling, som medfører høj aerodynamik. Aluminiumstellet er godt til nybegynderen. Her får du et godt og optimeret stel, der er prisvenligt. Carbon er det letteste og stiveste materiale, som kombinerer racergeometrien og komfort. Geargruppen, som består af de fleste mekaniske komponenter på cyklen, bl.a. forskifter, bagskifter, bremser og kranksæt, har alle stor betydning for funktionaliteten, hvilket er vigtigt i forhold til dine behov. Her på siden kan du filtrere på bagskifteren, men de øvrige komponenter er også rigtig vigtige, så kom derfor ned i din lokale fri bikeshop, så vi kan hjælpe dig med at finde din nye racercykel.